Jeg har fundet en mønt. Den ser sjældent ud. Hvorfor er den så speciel? Jeg tror, den på en lykke. Den må bevise det. Du bruger den på en der pige fra parallelklassen, ikke? Jo. Hej. Hej. Jeg tænkte måske, hvis du vil biografen nu her. Det vil jeg meget gerne, men det vil nok være en idé, hvis du købte din egen popcorn. Mine hænder sveder lidt, hvis du forstår. Så det vil nok være en idé. Okay. Jamie, kunne jeg ikke låne mønten? Jo, bare du passer på den. Det er i orden. Tak. Kom nu. Jeg tror på dig. Yes. Ost. Du var da heldig. Det er busstopsted i dag, hva'? Ja, men jeg tror mønten havde noget med at gøre med det. Ja, men du er også generet. Ja, men jeg tror mønten skal nok hjælpe mig næste gang. Ja, du er også pæn. Ja. Hvad vil du se med en? Jamen, jeg ser Killzone. Jeg hørte den, det er en meget romantisk film. Så, Ja. Det lyder den også til at være. Ja. Og, Den bliver sgu nok god. ja, jeg har faktisk planer om at tage den med i byen en aften. Ja, det er en god idé. Ja. Den tager jeg. Ja, den Det er min tur til at have mønten nu, så... Det er i orden. Ja. Ja. Hej. Hej, jeg kommer fra Solo Kors. Er du villig til at give et bidrag? Jeg kan se, du har været pengene fremme. Det er sjældent. Den er meget værd. Vil du give den? Det ser ud til, at lykkemønten virker. Vi kunne nok få en masse sjov ud af den, og de andre bliver nok sure, hvis jeg giver den væk. Men der er sikkert andre mennesker her i verden, der har mere brug for den, og kan få mere gavn af den end os. Tak for det. Selv tak. Ved du hvad? Nej. Først når jeg fandt lykkemønten, ønskede jeg mig helt utænkeligt skulle ske ved Jakob, for at finde ud af, om det var en rigtig lykkemønt. Hvad ønsker du så? Ja, at Jakob skulle falde ned ad trappen om nogle sekunder. Ja, det bliver spændende. Au for helvede. Og faldt du? Ja, Så virker den fandme! Hvem var det oppe ved døren? det var bare en indsamler. Jeg gav mønten til velgørenhed. Jamen, er det okay? Ja, jeg har det som om, I har glemt noget. Og det er nok ikke så vigtigt. Nej.